Sådan der. Nu filmer jeg. Ha! Jeg glemte at filme igen. Nej, vi sad lige og snakkede om TKN-partner og sådan noget. Altså, det kan godt være, at Brian har jo hjulpet mig til at blive opdaget, og det er jeg rigtig taknemmelig for. Men der er mange, der siger noget. Du er bare blevet båret på hænder og fødder. Altså, jeg tror ikke folk, de abonnerer på noget, de ikke kan lide. Det må du vide noget om, Holger. Altså, jeg vil da ikke abonnere på en, hvis jeg ikke bryder mig om det, han lavede. Nej. Om man så har lavet noget sammen med Brian eller ej. Ja, det kan godt være, måske. Det ved jeg sgu ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved det sgu ikke. Nej. Det ved vi ikke. Vi ved det ikke. Got no idea. Det er så... Gud. Ja. Jeg hader at falde ned i huller. Hold. Bliver du trollet for sygt af et hul der? Ja. Yeah. Men... Jeg ikke begynder at græde igen, Olga. Det gider jeg ikke. Nej, undskyld. Det er bare med, altså. Det vi skal have, det er, at vi skal til at have noget træ, fordi jeg kunne godt tænke mig at se nogle wooden planks i den by her. Jeg kunne godt tænke mig at bruge noget stonebrick-værk til at lave soklen. Eller hvad man kalder det. Soklen? Hvad er det ikke en sokkel? Den der undergrund. Jo, selvfølgelig. Fundament. Ja. Fugt i fundamentet. Gider der er copyright på den. Kan finde jeg afspille den i sådan en let's play. Fugt i fundamentet. Jeg hader den. Gør du det? Ja. Jeg synes den er mega fed. Jeg hører den alt for mange gange. Jeg har faktisk ikke hørt den så tit. Det kunne være sgu til at høre den. Tak Olga, der fik du lige mindet mig om den. Hov for helvede, skal jeg ikke så smide med tingene. Ah, vi skulle heller ikke af det. Min kælder den er våd, og derfor skal den rigtig træn. Hjælp mig ud for fan, man! Så skal der være kister i de mellemrum her. Det var fedt. I skal ikke tage min mærkelige lyde. Nej, det er bare Olga, der leger hamster lidt. Okay, jeg laver alt muligt andet totalt weird, jeg ikke kan forklare nogen. Hvorfor os. Hvor helvede, Olga. Nå, men kan jeg vide, om jeg ikke skulle tage at gå over og nakke de kister her for at sætte dem på plads? Ej, jeg har sgu en økse, jeg står lige og smadrer en med min pickaxe, mand. Åh oh, nej. Nå, der var mange ting i den kiste der. Jeg elsker lyden af at samle rigtig, rigtig meget op på én gang. Ja, det er også dejligt lyd, ja. Det der... Skal vi bare sortere det senere? Ja. Måske off the... uden vi optager. Ja, det er nok lidt kedeligt at se på. Ja, vi sorterer alt det her crap her. Hvad fanden har fjernet de der stone slabs? Det er i hvert fald ikke mig. Nå, det er det sgu ikke. Nej, det er ikke. Hvorfor hedder vi det? Sådan noget, det gør jeg ikke. Hvorfor er det, jeg bruger en saks til at fjerne det her græs? Jeg skal jo ikke bruge græs. Sådan noget. Hold. Er det random i dag, Olga? Åbenbart. Det bliver fandme fedt, det gør. Så går den der op der, og så kan døren være herinde bagved. Så ikke man skal fjerne de her to slabs. Så læg noget. Vil du lave indgangen til din station her, eller vil du lave den herop? Det kunne se fedt ud, hvis den var heroppe, Olga. Jamen det er også den skal være. Fordi så fjerner det her igen. Men så vær lige sikker på det lige, for jeg er... Hater. Hvis det ikke er lige. Hvis det ikke er midt i. Mm. Tæl. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 5, 6, 7. Den er 16, der er en kæft. Så det er 8. Så, ja. Jeg er ikke sikker på, at jeg talte rigtigt. Her 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Der. Nej, hvad laver du?
Der, jamen, der! Der skal døren være. Ja. Så bare lige gøre så, vi kan se, hvor fanden det var henne. Sådan. Jeg vil gerne bruge lyse planker. Nå, okay. Der her. Nå ja, der er birketræer. Så laver jeg lige det der hen til os. Sådan der, det ser fedt ud. Kælderen den er våd, og derfor skal der lægges dræn. Kom nu, man. Hjælp mig ud for fan. Ja. Nej, for helvede, det løber tør for byggemateriale. Don! Har vi mere, har vi mere, har vi mere, har vi mere smoothstone? Ah, pis. Nu skal jeg til at lave mine, hvis vi skal producere mere by. Hov, det er nat. Vi har eddermame meget jern, vi har. Creeper. Creeper. Jeg går ned og sover. Okay. Forever alone. Ej, hvorfor sidder jeg egentlig med vinter? Jeg sidder igen. Jeg kan ikke engang komme hjem ned fra byen af. Så glemte jeg at tage min jakke. Jeg sidder stadig i vinterjakke. Oh my god, det er måske ikke det sundeste i verden. Ej, så er det rimelig ondt i mit hoved. Hold, kan du puste din mic igen? Så må gøre det for at irritere allerede. Jeg ved det ikke. Nej. Jeg gør det i hvert fald ikke bevidst. Okay. Har du ikke sådan en headset på? Jo, selvfølgelig. Eller så vil du bare ikke vide, hvordan det lød der. Sørme. Sørme så. Sørme så, om du vil. Så vil du hate mere på mig, end du går i forvejen. Lol, jeg hater sgu ikke. Jo, du gør. Jeg hater kun dem, der laver dårlige videoer. Ej, det gør jeg ikke. Jeg hater ikke. Det er ikke det, sådan mærkeligt noget. Man kan komme med konstruktiv kritik, men hate, det er noget fuck. Okay, vi skal bruge helvedes masse sten, helvedes masse kul og helvedes masse sand. Yes. Skal vi lave en minebygning? Ja, det synes jeg. Det kan du gå i gang med. Ellers laver bare en mine langt væk fra byen. Ja, så gør det i et andet biome. Nej, vel, jeg laver bare en mine her. Bare ned her. Op. Jeg fælder lige de træer her. Det gør du bare. Vi skal bare bruge byggematerialer i helvede. Sten, kul og træ. Det jeg godt kan lide ved det survival, at vi bygger sådan en stor by. Ja, fordi det er så lang tid at lave, ikke? Ja. Så skal jeg også til at lave en træfarm, så vi kan få en masse træ. Fordi så kan vi afle flere forskellige slags træer, så vi kan få flere forskellige farvede planker. Så vi kan få flere forskellige farvede planker. Bygninger og gulve og sådan noget. Det er ikke sikkert, det er alle, der vil have E3's gulve. Der kan også være nogen, der vil have birketræ. Eller urskovstræ. Åh, så er det fint. Urskovstræ? Ja, det kan du også lukke gulvbræd af. Ja. Eller brædder af det hele taget. Hedder det ikke... jungle træ. Det kan man også kalde det. Kald det hvad du vil. Eller nej. Fuck. Det er godt du kan din sang. Det er Lars Lilholt. Yes, yes. Kald det stone slaps. Kald det lige hvad du vil. Oh what a penis ingen ord. Au. Der helt slår til. Når det er stone slaps, som vi vil. Oh yeah, yeah. Oh yeah. Like a boss. Like a boss. Gid hvor lang tid vi... Jeg ved, jeg snart optaget meget, jeg har. Vi har snart optaget i 2,5 timer. Det tager mig lang tid at redigere. Kan jeg vide, om vi skulle stoppe her klokken 11, Olga? For ellers så bliver min computer fuldstændig fyldt, og så skal jeg sidde og redigere til klokken 5 i nat. Hvilket egentlig også er okay, men det bliver måske lidt kedeligt undervejs.
Ja, okay. Men altså næste afsnit, der kommer, der skal vi i hvert fald have lavet vores træfarm. Og jeg skal have lavet den her farm. Jeg skal have lavet den her ting, verden, TV-station. Og så skal vi have lavet en form for mine også. Så vi kan begynde at få nogle råmaterialer ned fra jorden her. Dørene knirker. Ej, kan du høre det? Ja. Det var så min mor, der kom ind og sagde igen til mig, at jeg skulle gå i seng. Men så kan jeg så fortælle hende, jeg skal først møde sent i morgen. Det gør jeg ikke. Det er først, når hun begynder at brokke sig helt vildt. Jamen lidt, så kommer hun ind, og så sidder jeg bare og rager totalt ud af mikrofonen. Hold. Jeg er sgu egentlig meget glad for, at jeg ikke bor hos min mor. Den dag, jeg flytter hjemmefra, det bliver Jesus. Jeg flytter snart hjem til kæresten. Det bliver fedt. Det er Jesus. Jesus er hun kæresten. Lol. Hvorfor er vi ikke... Nej. Jeg ville ønske, at jeg havde en til at sidde og redigere. Så kan jeg bare optage for evigt. Jeg skal nok redigere. Lol. Hvis du giver mig Sony Vegas. Jamen, hvis du giver mig Sony Vegas, jeg har heller ikke Sony Vegas. Nej. Der er en af mine, abonnenter, eller dem, der følger med min kanal, der er tilbudt at købe Sony Vegas til mig. Jeg vil ikke købe det. Nok ikke købe, eller, selvfølgelig købe det jo. Selvfølgelig vil han da købe det til mig, fordi han er totalt anti-psykofan. Så han bruger lige 1500 kroner på at købe et spil. Spil? Bare en masse saplings. Nej, det er så ikke et spil. Hvad er det galt i programmet? Du tåger. Jeg tåger. Jeg tror, det ved at være tid til, vi stopper, Olga. Ja. Yeah. Nej, først om 5 minutter. Okay, det er okay. Fordi så kan jeg lige nå at lave... var du i gang med en mine, eller hvad? Nej, jeg gik lige amok på lidt træ i stedet for. For jeg tænkte, nu skal vi have noget træ, vi skal have. Jeg skal lige lave et gulv hernede, inden vi lukker og slukker. Er det kedeligt, hvis at, vi laver en mine, mens vi optager? Det kunne egentlig godt være, at vi skulle, når vi laver selve minen, uden at bygge noget, vi bare laver minen, uden at optage. Ja, det tænker jeg også. Så har man en hel masse ressourcer, så vender tilbage igen, og vi begynder at bygge, fordi det er godt tage rigtig, rigtig lang tid for alle de ressourcer. Det er måske ikke det fedeste at sidde og glo på. Nej. Nå. No. Jeg kunne have sagt mig selv, der ikke var birketræ nok til at lave gulvet, for helvede. Er der mere birketræ derude? Ja, der er noget birketræ derude, jeg skal jo fælde det. Det er godt, jeg har en ekstern harddisk, jeg kan putte alt det her over på, hva'? Ellers havde min computer eddermame med kæmpet noget nu, for at holde lortet. Den har kun 135 GB på min primære harddisk. Det er ikke særlig meget. Og så har jeg en 500 GB harddisk liggende, som jeg propper helt over på direkte fra Fraps af. Også fordi det tager en del stress af computeren. Computeren den stresser ikke nær så meget, hvis den kan lægge det over på en separat harddisk. Frem for sin egen. Når den kun har en. Eller jeg tror faktisk min har to. Jeg ved det sgu ikke, Olga. Jeg ved det heller ikke. Jeg kender ikke din computer. Det gør jeg sgu godt nok. Sæt den ned, jeg gør. Det er fordi der ligger en harddisk integreret i motherboardet. Og så har jeg så en ekstern også. Og så er altså, selvfølgelig den der også bare sidder i normalt. Det er meningen, jeg skal forstå dit sprog. Ja, for helvede, Olga. Jeg forstår ikke det der. For helvede, Olga, altså for helvede, altså for helvede. Se, jeg ved bare, at jeg har en computer, jeg ved, det er nemlig MSI, og jeg aner ikke, hvor god den er. Og den er røv, ja. Eller hvad? Ja. Og det ser fedt ud om det her lysegulv. Det er nice. Ja, jeg kan godt lide det. Det er flot. Nå ja, men skal vi holde nu, Olga? Ja, det må vi hellere. Vil du sige farvel, eller skal jeg? Skal vi sige... Vi ses alle sammen. Gægt og Olga er seje. Totalt. Lol. Ej. I må have det godt. Ja. See you.